Hej og velkommen til den her tutorial om hvordan man bruger WordPress. Starter med at logge ind. Brugernavn det er admin. Koder det er Playing Mondo med stort P og stort M. Okay. Det er så forsiden af WordPress-siden. Der kan man se lidt hvor mange indlæg der er, hvor mange sider der er, kategorier. Om der er nye kommentarer der skal godkendes eller afventes. Og så om der er noget spam. Der er et spamfilter på. Her kan man se hvor mange der har været besøg hjemmesiden. Der er så 5 der har været i går. Når man skal oprette et nyt indlæg, så trykker man på indlæg, tilføj nyt, går lidt tid, og her der kan man så skrive en overskrift. Det er indlæg. Hernede kan man så skrive sin tekst, og det er her at også videoen skal ligge. Vi kan starte med at lave en lille musikvideo. Der vil vi så gerne have en video af, og så gør vi så ind, at vi går ind på YouTube, finder en video, vi gerne vil se. Så noget Mozart. Så tager man herop, fjerner alt det der ind til feature og overtegner. Så Ctrl V og går tilbage til indlægget. Så skriver man så bracket og YouTube. Okay. Hvis man vil have en overskrift, nu er videoen så sat ind, den bliver hentet direkte fra YouTube og bliver sat ind på forsiden. Hvis man så vil have en overskrift, så kan man trykke her ved afsnit. Der er nogle forskellige typer at vælge mellem. Man kan også tilføje billeder. Så trykker man her. Tilføje fil. I biblioteket. Der er alle de billeder, der er blevet sat op indtil videre. Vi kan sætte det her Playing Mondo logo ind. Tryk på vis. Sæt en thumbnail ind. Giv det en titel. Mondo logo. Logo. Det er hvis billedet ikke kan komme frem. Og det her det er billedet teksten. Indsæt et indlæg. Trykker man så på. Og så kommer det så ind. Så ligger det der. Og logo til Playing Mondo, det er så billedteksten. Så tager vi så en kategori. Vi kalder den her for testkategorien. Så er der. Og hernede der er der så tags. Det er rigtig vigtigt. Der kan vi skrive alle de tags vi skal bruge. Det her indlæg det handler for eksempel om Mozart. Det handler om musik. Playing Mondo. Prøv at lave dem uden stort. Det er fordi at Safari lige går ind og så ændre så. Og logo. Så kan man på tilføje. Hernede der er indlæggets thumbnail, det er ikke vigtigt. Det er hvis man har der er en tekstindlæg, kan man have et lille billede på til forsiden. Heroppe der kan vi så redigere, hvornår billedet det skal sendes ud. Vi vil godt have, at det bare bliver sendt ud med det samme, så vi trykker på annullere. Her der kan vi se, hvem der skal have lov til at se billedet. Det kan være, at hvis det er et privat billede, så kan man kun se det, hvis man har selve adressen. Og hvis det er kodesbeskyttet, ja, så er det selvfølgelig beskyttet af koder. Det her det skal bare ses af alle. Her der kan man så gøre, at det her billede skal man altid kunne se, eller det her indlæg skal altid stå først på forsiden. Her der er det muligt at lave kladder og afvente gennemlæsning, sådan så andre brugere skal se. Det er ikke noget vi skal bruge. Tryk på udgive.
tænker lidt, uploader billedet og finder videoen. Whoopty, så har vi oprettet det første indlæg med billede, og kan man se, det er her kategorien, her er de tekster, og det er mig, der har skrevet det, der er admin. Datoen. Hvis man så logger ind, så ser man den her bar heroppe, den gør så de almindelige brugere ikke, de ser ikke det her redigere, der kan man så trykke for at redigere indlægget direkte. Og der er video så. Lidt dejlig musik. Hernede der er kommentarer, som brugerne kan skrive til.